Velkommen til Aktuel Skat uge 7 2015 fra Skattenetværk. Mit navn det er Esben Christensen, og jeg driver rådgivningsfirmaet Esben Christensen. Jeg har også taget initiativ til Skattenetværk. Hvis du er interesseret i at vide mere om min baggrund for at udtale mig om skat, så vil jeg anbefale at gå ind på min hjemmeside esbenchristensen.dk, hvor du blandt andet kan se mit CV. Uge 7 det har været vinterferie for rigtig mange skoler, men skatteverdenen har ikke holdt ferie. Der har været et par skatteemner, som har fyldt rigtig meget i medierne. Det første det handler om generationsskiftemodellerne, der er under pres, og det andet det er et evigt aktuelt emne, som har været omtalt i flere uger i træk, herunder også i uge 7, og det er kamp mod skattely. Hvor langt skal vi gå? Hvad kan vi gøre? Og hvilke muligheder er der? Herudover så har jeg udvalgt et par afgørelser. Den første den handler om, hvem der bærer risikoen for breve, der aldrig når frem, og den anden den handler om indtrædende skattepligt. Hvornår bliver man fuldt skattepligt til Danmark, hvis man hidtil har været skattepligtig i et andet land. Det første emne, der har været omtalt i medierne, det handler om generationsskiftemodeller, der er under pres. Hvad vil det egentlig sige, at der er tale om generationsskifte, og hvad skal vi bruge modeller til? Det første, hvad er et generationsskifte? Ja, udgangspunktet det er, at vi har en person i den ældre generation, der har nogle aktiver, som vedkommende ønsker at overdrage til nogen i den yngre generation, typisk en søn eller en datter. Det aktiv, som generationsskiftemodeller ofte bruges på, det er selskaber, altså man driver en erhvervsvirksomhed i et selskab, og den ønsker en fra den ældre generation at overdrage til en i den yngre generation. Skattereglerne er i udgangspunktet meget enkle. Det skal ske til markedspris, ellers så får man udløst gavebeskatning. Så hvis nu vi har et selskab, som er stiftet for mange år siden, og som i mellemtiden er blevet mange penge værd, så skal man overdrage det for de mange penge, som det er blevet værd. Og så er spørgsmålet, kan man finansiere det? Det er i praksis ofte vanskeligt at finde fremmedfinansiering til det, og børnene de vil ofte ikke have pengene til det selv. Der er en nem måde at løse det på, og det er ved, at man simpelthen giver selskabet helt eller delvis gave til børnene. Så skulle man tro, at den hellige grav vil forvare, men desværre så er det sådan så, at skattevæsenet de mener, at aktierne skal anses for at være solgt til markedsværdi, uanset om det gives væk. Og det udløser altså en skat på op til 42% af avancen. Og det vil ofte være stort set hele markedsværdien, som bliver beskattet med 42%. Hvis børnene ikke betaler for det, så skal de betale en gaveafgift. Og gaveafgiften den udgør i udgangspunktet 15%. Og det vil sige, at en gave den udløser en beskatning på ca. 57% af gavens værdi. De 57% de skal finansieres. Og hvis børnene ikke har nogen penge at finansiere det for, så må man i banken. Og et selskab kan godt have en høj markedsværdi, uden at der er synderlige likvider i det. Det kan være, at pengene er bundet i bygninger, driftsmidler, eller endnu værre, at selskabets værdi langt hen ad vejen består af IT-rettigheder, goodwill, know-how, varemærker, patenter osv. Og de kan være svære at belåne, selv hvis man har held til at få dem belånt, eller 57% af dem. Så vil renter og afdrag på bankgælden være en voldsom belastning på den nye generation, og pengene kan ofte kun komme et sted fra, og det er fra selskabet. Og det vil sige, at renter og afdrag vil lægge et pres på selskabets likviditet og tære på de penge, som ellers skulle bruges til at investere i selskabet, konsolidere det, investere i nye produkter, investere i nye arbejdspladser. Så det er i samfundets interesse at muliggøre generationsskifte. Der findes også en regel, som gør det væsentligt nemmere at gennemføre generationsskifte. Den handler om succession. Og succession det betyder, at vi kan spare avanceskatten hos den ældre generation, i hvert fald likviditetsmæssigt, ved at den yngre generation succederer eller overtager den ældre generations skattemæssige anskaffelsessum. Og det vil sige, at man får ikke udløst avanceskatten på de 42% her nu, men man skubber den foran sig indtil det tidspunkt, hvor at aktierne gøres likvide. Det vil sige, når at aktierne sælges til markedsværdi, eller at de overdrages igen i et nyt generationsskifte, med denne gang en succession. Det er en meget rimelig regel, som man kan mene også er relativt gunstig, og derfor så har man med virkning fra 2012 strammet op på muligheden for at gennemføre generationsskifte.
generationsskifter med succession. Udgangspunktet det er, at man kan ikke succedere i en pengetank, altså et selskab, som i overvejende grad har likvider i form af kontanter eller værdipapirer eller andre ting, som let kan gøres kontant. Og det er måske meget rimeligt, at man har indført den regel, fordi at behovet for at lave generationsskifte med succession opstår jo primært, fordi at der ikke er likvider til at betale skatten. Og hvis der er likvider til at betale skatten, så er det måske meget rimeligt, at man skal betale. Men ikke desto mindre, så er det en stramning. I den sidste halvsnitsår, så har det været sådan, som min yndlingsmodel ved generationsskifter, det er den såkaldte aktieklassemodel. Den går i al sin enkelhed ud på, at den yngre generation nytegner aktier eller anparter i et selskab. På den måde kan man ikke overdrage 100% af selskabet. Den ældre generation beholder som udgangspunkt de aktier eller anparter, de havde til at starte med, men det vil også ofte være i både selskabets og i den ældre generations interesse, at de et stykke hen ad vejen fortsætter hånd i hanke med, hvad der sker i selskabet. Den yngre generation tegner anparter eller aktier til pari, hvilket kan være en værdi, som er langt lavere end markedsværdien på den ældre generations aktier eller anparter. Og prisen for det er, at den yngre generations anparter eller aktier må respektere, at den ældre generations anparter eller aktier forlods får ret til udbytte, likvidationsbolig med videre, for et beløb svarende til markedsværdien for selskabet plus en markedsrente. Så det man opnår, det er, at man kan overdrage den fremtidige værdistigning, indflydelse med videre til den yngre generation, uden at det udløser gaveafgift, uden det udløser avanceafgift eller avanceskat, og uden at man har et væsentligt finansieringsbehov for den nye anparter. En supermodel. Desværre er der sket det, at Skatterådet de sidste cirka 1,5 år er holdt op med at besvare bindende svar vedrørende den her aktieklassemodel. Og noget kunne tyde på, at Skatterådet pynser på at stramme op på praksis. Det kan for så vidt også være meget rimeligt, fordi at det er i masser af situationer en meget gunstig model. Men man fjerner altså endnu et redskab i værktøjskassen, og derved mulighed for at gennemføre i øvrigt fornuftige generationsskifter. Senest så har Skatteministeriet fjernet muligheden for at anvende formueskattekursen ved værdiansættelse af unoterede aktier, som overdrages i familieforhold. Formueskattekursen, det er en kurs, som man tilbage i gamle dage brugte til beskatning efter formueskat. Det vil sige, at det er en skematisk værdiansættelse af selskaber, og det er sket med udgangspunkt i et cirkulær, der daterer sig helt tilbage til 1982. Udgangspunktet i cirkulæret det er, at man ser på den regnskabsmæssige værdi og foretager forskellige justeringer, og udgangspunktet har altid været, at formueskattekursen gav en værdi, der var noget lavere end markedsværdien, hvilket oprindeligt har været hensigtsmæssigt, fordi der er ingen skematisk værdiansættelse, som rammer markedsværdien korrekt. Nogle gange rammer man lidt for lavt, andre gange rammer man lidt for højt, hvilket man jo for eksempel kan se ved de nye værdiansættelsessager vedrørende fast ejendom, der jo også er en skematisk værdiansættelse. Siden 1982 så er der ydermere sket til, at virkeligheden har overhalet formen. Så i dag så er det ikke længere sådan, at en virksomhed nødvendigvis har den primære værdi i form af det, som afspejler sig i regnskabet. Altså det vil sige likvider, driftsmidler, fast ejendom med videre. I dag så vil det ofte være sådan, så patenter, varemærker, goodwill, know-how i masser af selskaber udgør langt den største del af selskabets markedsværdi. Det gælder særligt i IT- og biotekbranchen, men også i en række andre brancher. Og de er altså ikke afspejlet i formueskattekursen, og det medfører formueskattekursen, udover den oprindeligt tilsigtede lempelige værdiansættelse, også rammer helt ved siden af den faktiske markedsværdi i moderne virksomheder. Det kan man argumentere for, at det er måske ikke så slemt, at man har mulighed for at værdiansætte selskaber lavt i forbindelse med et generationsskifte, fordi det, der reelt sker, hvis værdiansættelsen den er lav, det er, at der blot sker en slags succession, hvor den yngre generation overtager forpligtelsen
forpligtelsen til at betale forskellen mellem den lavere formueskattekurs og markedsværdien den dag, hvor de vælger at sælge aktierne til markedsværdien. Men så enkelt er det desværre ikke, fordi det er gået op for Skatteministeriet, at hvis nu man overdrager aktierne for billigt til den yngre generation, og den yngre generation ikke er skattepligtig til Danmark, så får vi kun dansk skat af forskellen mellem den oprindelige anskaffelse og formueskattekursen, mens at retten til at beskatte forskellen mellem formueskattekursen og markedsværdien flyttes til udlandet, og derved vil Danmark tabe provenu, og derfor så er formueskattekursen blevet afskaffet per cirkulære. Det kan diskuteres, om Skatteministeriet har mulighed for at afskaffe formueskattekursen per cirkulære. Formueskattekursen den er fast indarbejdet i praksis. Cirkulæret er indarbejdet i juridisk vejledning. Og det, at man kan anvende formueskattekursen ved generationsskifter med videre, er forudsat i lovgivning rundt omkring i skattelovgivningen. Så det gode spørgsmål det er, om man ikke burde have ophævet den via en lov. Uanset at det isoleret set giver god mening at stramme op på pengetanksreglen, som handler om succession, at aktieklassemodellen den er relativt gunstig, og man også godt kan forstå, at der kan være et behov for at fjerne formueskattekursen, så er de her 3 stramninger til sammen noget, som gør, at vi har fået fjernet de fleste af de redskaber, der hidtil har ligget i værktøjskassen, når man skulle gennemføre et generationsskifte, hvor at vi til samfundets bedste ønsker, at den yngre generation skal overtage en virksomhed, før at virksomheden den går helt i stå eller endnu værre uddør sammen med den ældre generation. Så der er behov for, at vi får nogle nye generationsskiftemodeller. Og heldigvis så har skatteministeren netop i TV2 Syd udtalt, tro mig, vi skal nok finde frem til nogle modeller, hvor man også i fremtiden kan lave generationsskifter på nogle gode og ordentlige måder. Det ser vi frem til. Det andet aktuelle emne, som har været meget i medierne her den seneste uges tid, det er kampen mod skattely. I Politikken har vi blandt andet set overskriften, Skat ignorerede rige danskere gemte milliarder i Schweiz i 4 år. Den overskrift, den blev fulgt op af tilsvarende overskrifter i stort set alle landets medier, og dagen efter fulgte BT op med en leder med overskriften, hvor svært kan det være, skat? Ja, hvor svært kan det egentlig være? Udgangspunktet for den her historie, det er, at en ansat i den schweiziske afdeling af den internationale storbank, HSBC, stjal en liste over bankens kunder. Denne liste tilbød den bankansatte, måske inspireret af en tidligere bankansat, der stjal en tilsvarende liste fra Liechtenstein og blev mangemillionær på det. Den bankansatte fra HSBC tilbød listen til flere lande. For eksempel Tyskland havde muligheden for at købe listen for 2,5 millioner euro, hvilket Tyskland synes var en god idé, fordi at de mente, at de kunne hente milliardbeløb via listen. Andre lande har også fået fingre i listen. For eksempel har Spanien og Australien og Frankrig fået fingre i listen. De har formentlig også betalt for det. Og de har inddrevet meget store beløb. Og spørgsmålet er, når nu at listen den ligger hos for eksempel de franske myndigheder, skal de danske myndigheder så ikke henvende sig til Frankrig og bede om at få listen, så vi kan krasse penge i? En gruppe af graverjournalister har fået adgang til listen og har konstateret, at mere end 300 danskere, i hvert fald på det tidspunkt, hvor listen stammer fra, havde mindst 4 milliarder danske kroner stående på konti i HSBC Schweiz. En del af de penge kan være kommet derned på rimelig vis og med fuld kendskab for de danske skattemyndigheder, men det vil være naivt at tro, at alle penge er lovlige. Så der er nok en del af dem, som har fundet vej til kontoen uden om de danske skattemyndigheder, og der vil altså formentlig være et pænt beløb at hente, ikke blot i skat, men også i renter og bøder og straf i øvrigt. Så hvor svært kan det være, skal skat ikke bare gå efter de penge? Og hvordan kan det egentlig være, at skat ikke er gået efter dem for længe siden? Fordi det er jo mange år siden, at den her liste den kom frem, og den har været omtalt løbende i pressen, ikke kun i udlandet, men også i Danmark. Det
Det gode spørgsmål det er, hvilket samfund er det, vi ønsker at leve i? Listen, den er kommet frem på ulovlig vis. En medarbejder har stjålet den. En handling, der også ville være strafbar i Danmark. Han tilbyder den til udenlandske skattemyndigheder for millionbeløb. Svarer det ikke til, at man køber hælervarer, hvis man accepterer at købe den liste? Det er der i hvert fald gode argumenter for. På den anden side, så kan man godt forstå frustrationen for skattemyndighederne, fordi den sædvanlige måde at agere på, når at vi har at gøre med folk, som udholder omsætning fra Danmark, og undlader at indberette til de danske myndigheder, at de har renteindtægter med videre, det er jo, at man beder folk om at lave en selvangivelse. Hvis de ikke tager pengene ned på selvangivelsen, så må man ligne selvangivelsen og se, om man kan inddrive pengene på anden vis. Og hvis pengene de er gemt i skattely, og man har mistanke om, at de ligger der, så kan man jo henvende sig hos det pågældende land og bede dem om at komme med kontroloplysninger. Det vil mange af de her skattelylande jo være svært indstillet på at holde hemmeligt, og derfor må det være en frustrerende oplevelse for skattemyndighederne. Og derfor kan man jo godt forstå, hvis det kan være svært fristende, hvis der ligger en liste lige til at samle op, så man kan komme efter folk, der har snydt. Men spørgsmålet er altså, hvilke midler ønsker vi at bruge? Skal skattemyndighederne følge reglerne, følge de sædvanlige procedurer, eller skal man springe over, hvor gærdet er lavest, og have god gavn af andres kriminalitet, og derved måske endda opmuntre til, at andre får den samme idé og begynder at begå ny kriminalitet. Herved slutter gennemgangen af de skattenyheder, der har været aktuelle i medierne. Så kommer vi til et par afgørelser. Den første, den hedder SKM 2015-108 BR. Det vil altså sige, der er tale om byretsdom. Og den handler om, hvem der bærer risikoen for breve, der aldrig når frem. Sagen handlede om, at Landsskatteretten, de afsendte et brev til en skatteyder. I brevet var der en frist, og skatteyderen sprang fristen. Og derefter så afviste Landsskatteretten klagen som uberettiget. Og det er jo den reaktion, der er den almindelige reaktion, hvis at man springer en frist. Men nu var det særlige, at skatteyderen påstod, at brevet aldrig var kommet frem. Og så er spørgsmålet, er det rimeligt, at man skal være bundet af en frist, som man ikke kender til, fordi brevet aldrig kom frem? Skatteyderen var så utilfreds med Landsskatterettens afgørelse, så han klagede til den næste instans, og det er altså byretten. Og byretten kom frem til, at man er ikke bundet af et brev, der aldrig er kommet frem. Og det er jo set fra skatteyderens side en meget rimelig afgørelse, men set fra Landsskatterettens side, så er det jo noget bekymrende, fordi kan man nogensinde stole på et brev så? Hvordan skal man agere? Hvis man sender et brev, så begynder klagefristen ikke at løbe, før at det er kommet frem. Og hvis modtageren blot kan sidde alle frister overhørig ved at påstå, at brevet ikke kommer frem, hvor er vi så? Sjovt nok, så er byrettens dom i god overensstemmelse med to tidligere afgørelser fra Landsskatteretten fra 2013, SKM 2013-46 og SKM 2013-47. De handlede begge to om revisorer, der på vegne af deres kunder indsendte en selvangivelse i rimelig tid, og de sendte det med posten. Skat registrerede aldrig, at brevene nåede frem, eller selvangivelsen nåede frem, med det resultat, at revisorernes kunder fik bøder på hver 5.000 kroner for forsinket indsendelse af selvangivelse. Det var revisorerne selvfølgelig stærkt utilfredse med, og de kunne i varierende grad dokumentere, at selvangivelserne var sendt med posten og sendt i god tid, så at de almindeligvis var anset for at være kommet frem i ret tid. Ikke desto mindre så nåede Landsskatteretten frem til, at skat jo havde givet bøder, og det havde de været i god ret til. Og hvad er konklusionen så? Konklusionen det er, den der vælger at sende et brev med posten, bærer risikoen for, om brevet det når frem. Og hvis man vil være sikker på at undgå ubehageligheder, fordi brevet ikke når frem,
så er der ingen vej udenom at møde op personligt og bede om at få en kvittering ved brevet, eller at man anvender den gode gamle anbefalede post. Man kan også overveje, om elektroniske løsninger i form af e-mail eller klageportaler, hvis sådan noget stilles til rådighed af en myndighed, kan anvendes. Det vil nok blive mere og mere almindeligt, men indtil videre, så er anbefalet brev, det er vejen frem, hvis man vil være helt sikker. Den sidste afgørelse, jeg vil sige noget om, den handler om indtræden af fuld skattepligt. Og det handler altså om personers fulde skattepligt. Det er et emne, som er blevet aktuelt, og også har været frygteligt omtalt i medierne, på grund af Stephen Kinnocks skattesag, og den efterfølgende skattesag om fotomodellen Camilla West. Og det handler om, det er en person, som helt klart ikke er fuldt skattepligtig i Danmark. Han har ingen bolig i Danmark, han har ikke ophold i Danmark, han bor i udlandet. Og så er spørgsmålet, når nu at han begynder i et vist omfang at tage ophold i Danmark, hvordan vil den skattemæssige situation så være? Skatterådet de fandt i et bindende svar i SKM 2015-114 SR, at skatteyderen under de givne omstændigheder ikke var fuldt skattepligtig i Danmark. Det handlede om en mand. Han havde nogle børn i Danmark, som han havde fået samvær med 6 dage hver anden uge. Og han stiller så 2 spørgsmål. Det første det er, hvis jeg opholder mig i Danmark 6 dage hver anden uge, og jeg bor på hotel, når jeg er i Danmark, bliver jeg så fuldt skattepligtig? Og svaret det er ikke overraskende. Nej, du bliver ikke fuldt skattepligtig, og sådan har det alle dage været. Hvis man opholder sig i Danmark 6 dage hver anden uge, og man bor på hotel, så man ikke har en bolig, så bliver man ikke fuldt skattepligtig til Danmark, fordi det forudsætter, at man enten har en bolig i Danmark og tager et kvalificeret ophold i den bolig, eller at man opholder sig i Danmark i mindst 6 måneder i træk. Ingen af disse betingelser er opfyldt, og derfor er det soleklart, at den fulde skattepligt til Danmark er ikke indtrådt. Det andet spørgsmål, det er lidt mere tricky. Her, der har vi en person, som får en bolig i Danmark, enten en lejebolig, eller han køber en ejerbolig. Han opholder sig i den 6 dage hver anden uge, og hvis vi ganger det 6 dage med 26, så får vi 156 dage. Det er altså klart under 180 dage, selvom det er relativt tæt på. Og ifølge praksis, så kan man opholde sig i en bolig i Danmark i op til 180 dage om året, hvis man opholder sig i Danmark på grund af ferie eller lignende. Og så er spørgsmålet, hvad vil det sige, at noget er ferie eller lignende? Spørger her, han forventer ikke at skulle udføre noget arbejde, når han er i Danmark. Dog kan sporadisk arbejde forekomme ved få ophold. Svaret er, at den fulde skattepligt indtræder ikke, og det er jeg sådan set enig i. Det interessante i afgørelsen, det er, at det ikke er særlig veldefineret, hvad sporadisk arbejde egentlig er. Så den her afgørelse, den sætter ikke nogen særlig klar grænse for, hvor meget arbejde man kan udføre, når man er i Danmark, hvis man er i Danmark op til ca. 180 dage om året. Det er formentlig langt fra den sidste afgørelse, vi ser på det her spørgsmål, så vi bliver meget klogere i årene, der kommer. Men indtil videre, så er der noget, der tyder på, at det bliver lettere og lettere at undgå fuld skattepligt til Danmark i denne type sager. Hermed er det slut på Aktuel Skat for uge 7 2015. Hvis du ønsker flere gratis nyheder om skat, eller ønsker at deltage i gratis vidensdeling om skat, så vil jeg anbefale, at du bliver medlem af Skattenetværk. Og det kan du gøre ved at gå ind på LinkedIn, enten linkedin.com eller linkedin.dk. Oppe i toppen af siden, der er et søgefelt. Der er en lille trekant ved søgefeltet. Hvis du trykker på den, så kan du vælge grupper, og så kan du søge efter Skattenetværk. Det burde dukke op som den første. Så vælger du Skattenetværk, og i siden af den her startside på Skattenetværk, der er en knap, hvor du kan tilmelde dig. Når du har tilmeldt dig, så vil du have udvidet dit Skattenetværk
med mere end 1100 deltagere med en professionel interesse for skat, moms og afgifter. Vi ses i næste uge til mere aktuel skat.